Hej, Svendsen. Tilbage med en lille anmeldelse, gennemgang, kald det hvad jeg vil, af den her Bully D, eller en dip-klon, kan man også kalde den, fra kundamp.dk. Den kommer i sådan en tænd æske med et lille vindue i. Men jeg vil lige prøve at tage kameraet ned, og så prøver vi at gennemgå den her Bully D, sådan lige, hvordan er den bygget op og så videre. Men vi ses jo net. Hej. Så fik jeg kameraet ned. Kommer som sagt i den her lille æske. Og ned i her, der har vi selvfølgelig selve Bully D'en. Bully D. Så har vi noget tråd. Nu ligger der sådan lidt i en pærevælling hernede for mig, men ligger i en pose sammen med noget mes. Det mes, det har jeg selvfølgelig ikke mere af. Det var sådan en ret kraftig mes, om det er... Nu har jeg noget... Ja, lige en ark og noget mes 400 her. Jeg ved ikke, hvad... Men det var ret kraftigt andet, som det har været den... Noget i stil af noget 150, 200 måske. Det ved jeg faktisk ikke. Men ret tyk. Eller kraftig mes. Ud af det, så har vi en lille umbraco-nøgle. Og den skal vi selvfølgelig bruge, og jeg kommer lige ind på, hvad vi skal bruge den til. Men bullen her, som det hele selvfølgelig drejer sig om, ser som sagt sådan ud. Dem, der har set en dit, så minder den ufattelig meget om den. Drip-tippen, der er med, er altså ret tung. Om det er noget rustfri eller hvad det ved jeg faktisk ikke helt. Så meget er jeg ikke inde i det, men man virker som ret god kvalitet. Jeg synes dog ikke, at den sidder sådan vanvittigt godt på. Men det er selvfølgelig noget med den O-ring, jeg gør. Så den sidder en lille smule løs på. Men ellers så virker den faktisk som god kvalitet. Så kan vi skrue selve topkappen af her. Og så kommer vi selvfølgelig ned til noget af det, der kendetegner inden. En Genesis-type atomizer. Og hullet herovre. Det hul der, det er selvfølgelig der, vi skal have vores mes ned i. Og her ved siden af, der har vi en minuspol, hvor vi lige løsner skruen lidt, når vi skal have lavet vores væge. Så sætter vi vægen rundt om og skruer skruen igen. Her er den anden side. Der har vi også en lille umbraco-skrue. Og når vi skruer den af, så kommer vi ned til et hul. Ikke så mærkeligt egentlig, okay, men her kan vi så fylde vores tank. Så mes, minuspol og et hul til at fylde væske med. Ud af det, så her i den her pluspol, der sidder sådan en tre, sådan en, du lige kan skrue af. Det er, når vi sætter vores, eller selvfølgelig har sat vores mes i hullet over, vi har lavet en forbindelse her, når vi så vikler rundt om, så skal det jo have en plusforbindelse også, og der drejer vi lige selve, hvad hedder det, kantalsrunden rundt om her, og så skruer vi skruen her i. Så den sidder fast. Hvis vi piller de her tre af. Så kan vi dreje den øverste. Øverste del her, den kan vi skrue af, og det hele sidder selvfølgelig med hvad hedder det, O-ring, for at det slutter tæt, men det ser sådan ud. Så er vi egentlig nede, hvor vi kommer ned til selve tanken, hvor der sidder en pluspol op her. Den kan vi
hvis man vil. Den kan man selvfølgelig også trykke ud. Sådan. Ikke når man behøver at gøre, men så kan man... Den her, den nederste del, den skal egentlig bare trækkes af. Den er ikke skruelig, fordi den bliver holdt sammen af den øverste del. Men den ser sådan ud. Bunden. Og så har vi selve tanken her. Man kan så også få nogle klare tanke til bulidéen her. Morten inde ved Kundam har dem vist desværre ikke, men man kan købe dem andre steder. Men sådan ser... Det er egentlig de dele, hun lægger lidt i en pærevælg, men det er en de dele, det består af. Så vi har en dyb tip, så har vi en top, tanken, og de her tre skruer selvfølgelig. Men lad os lige, vi kan jo lige prøve hurtigt at samle den igen. Tager bunden. Zoomer lige. Og bare trykker den op på plads. Så tager vi vores lange pind her. Så er sådan en silikone ring hernede også. Der er sådan en ring, er det jo ikke, men prop. Og lige at zoome her. Sådan. Men ellers så sætter vi pinden her op igen. Og trykker den på plads. Så har vi vores top. Og det er så der, hvor gevindet selvfølgelig sidder, skal være nedad. Jeg kunne tage skruen her. Men gevindet det er selvfølgelig indenfor. Så er sådan en silikonprop deroppe. Så det skal være i inderstykket der skal være given. Men så trykker vi den i, og så er der sparedrejer på. Sådan. Og så tager vi bare de tre herinde. Sådan rent kvalitetsmæssigt i den her, så er det jo lavet af noget, det skulle være lavet af noget kår, krummet kår, og det er der selvfølgelig mange meninger om. Jeg vil ikke være herover, eller jeg ved ikke, hvilken betydning det egentlig reelt har, men jeg synes en bulidé her, som på nuværende tidspunkt koster 149 kroner, så er det en glimrende måde for folk at prøve det her Genesis. For ligesom at se, om det er noget, fordi det er lidt noget nørkelarbejde. Og det er ikke for alle, så jeg synes, det er en glimrende måde. Altså man kan også gå ud og købe en Genesis Atomizer til 6, 7, 8, 900, 1000 kroner, og derover faktisk også. Og det er jo fuldstændig vanvittigt, hvis det nu ikke er noget. Så jeg synes, det er en glimrende måde at komme til at prøve det her på. Det skulle ikke være så godt med kår og væske. Så det er ikke noget, jeg sådan, det går ikke. Anbefaler, at man bruger igennem længere tid. Man skulle måske overveje at købe det her, hvis man ønsker det, som en prøveting, inden man går ud og offer store summer penge på en Genesis Atomizer. Men ellers så, jeg synes egentlig, det hele, det kører egentlig meget godt. Jeg synes, gevinden og så videre, der er egentlig, jeg har ikke haft nogen problemer eller stødt på noget, hvor jeg synes, at det er dårlig byggekvalitet. Materialevalget kan måske diskuteres en smule, men jeg vil lave en coil på den her. Og så, jeg vil ikke gå nærmere ind på, hvordan der ligger et hav af videoer ude på YouTube omkring. Hvordan man gør det. Også til en dit, hvis man vil mere præcis ind på den her. Den kan være lidt smule vanskelig at sætte op. Men ellers så vil jeg vende tilbage igen, når jeg er klar til at vise, hvordan den yder. Men det var egentlig alt for mig. Vi ses inden længe. Hej. Så fik jeg lavet en lille køjle på den her bulidé. Gik lidt stærkt, men
Men den er der. Og det går ikke ind. To. Så er jeg bare tippet den sådan på under væske. Og skal vi se, hvad ordene egentlig siger. En kun syv ord. Det kan selvfølgelig nogle gange lidt at skifte, men de der 1,7. 1,8, altså det, der kan godt, når man så skruer, lad os prøve det at skrue, så jeg har altså, der sidder jo som sagt, den her lille en, hvor vi fylder væske i, hullet derovre, og den skrue, den har jeg faktisk valgt at pille ud, både fordi jeg synes, det er mere praktisk i forhold til, når man lige skal fylde, man ikke skal til at have umbrakoen med, men også at jeg synes faktisk, at det er ligesom om, at der kommer en bedre luftgennemstrømning, og det gør også, at vejen den bliver bedre, der er bedre væsketilstrømning til, altså jeg synes, at det er ligesom om, at man kan ikke rigtig følge med. En af de ting, som selvfølgelig er en lille smule vigtigt, det er, at man ser så vidt muligt, at man kan hælde den lidt over i retning mod kantaltråden eller over mod vejen. Men lad os lige prøve at se, hvordan den egentlig leger op i forhold til dig. Gør vi sgu lige et eller andet her. Så det er der. Det er lige i forhold til lufthul, hvordan det egentlig ser. Så hun har lavet sådan en sort tusstreg ud for vægen. Så lad os se, hvordan den leger op i forhold til. Det er jo yderst vigtigt, kan man sige, at det lufthul, det er. Det skal jo nok spændes lidt. At det lufthul, det er lige ud for vejen, så luftgennemdrømningen er den rigtige. Sidder den over i modsat side, så vil det være helt håbløst. Nu er jeg faktisk spændt den ret godt. Kan jeg godt spænde den lidt mere, men så vil jeg sige, så vil jeg også lige overspænde den. Men der skal alligevel tage sådan noget ved for at få den her hand til. Se, den passer faktisk perfekt. Men lad os se, hvordan den yder her. Nu har jeg sat V-maxen her til, eller sæt maxen til 6 watt. Og igen, så mange andre oplever i forhold til mæs kontra silikave og alt muligt andet kartsmejser, så nu har jeg lavet en stis, velkendte frostbite, og det vil sige, den anis som normal, som selvfølgelig også er i, den tror, der er 2% i, og den er ikke så kraftig i forhold til andre, men den kommer altså meget i spil på den her. Men igen, så er det lige for, og der hvor vi har lufthul, og der hvor vejen så også sidder, lige at hælde den lidt den vej nedad. Det hjælper altså en del med at få væske. Fantastisk, fantastisk smag med det her. Jeg vil sige, jeg har altså haft rimelig vanskelig ved at vanskelig, vanskelig. Men den er ikke nem at sætte op, den her bouillet. Det er den altså ikke. Jeg har forsøgt og forsøgt og forsøgt, og jeg synes, så var der ikke væske. Den fik ikke nok væske, så bøvlede jeg med det lidt tid. Så prøvede jeg altså lige at pille den her lille umbraco-sko ud fra, hvor man fylder væske i, og det har altså hjulpet. Jeg havde det problem med hotspot, specielt oppe i toppen, som andre sikkert også har prøvet, toppen af vægen. Og jeg vil sige, at det er faktisk første gang, jeg har brugt metoden her med det her sådan her rislepapir.
Og det fungerer. Ingen hotspots, ingenting. Jeg havde svært ved at få ugen op, eller den lag langt nede, faktisk oftest langt nede i setmark, så jeg kunne køre med den, fordi den kommer under det der 1,3 ugen. Men det virker altså med, hvis man bruger det her ristel, vi lige tager et stykke, nu laver jeg et stykke, der er bredt nok til at komme ned omkring, men komme ned under, der hvor vægen selv går ned i selve tanken. Et lille stykke længere ned end det, og det synes det virker perfekt for mig. Men ellers så sæt ristelpapir rundt om, lav køjlen, og så simpelthen bare fyr op for køjlen, og så brænder det der ristelpapir af. Og så ligger det sådan en hænde, som gør, at hvis ikke man eventuelt skulle have oxideret nok, og der er en lille bitte punkt, jamen, så ligger det lige sådan en beskyttelse, der gør, at man undgår det skræmmende. Fordi hotspots, det vil man ikke have i en Genesis eller en anden repairable atomizer. Men det virker. Jeg vil ikke gå mere sådan i dybden, men der er flere videoer ude omkring det. En lille smule, en lille bitte smule hård og sug. Men det gør jeg, det er ikke noget, der gør noget. Jeg kan egentlig godt lide det. Men det var egentlig den her Bully D Genesis, eller en Dead-klon, kan man vel også kalde den, fra kundam.dk. Men det var egentlig alt for mig. Happy working.